med Stine. Den tager jo det koldt. Så er det frikvarter, hvor superskurke-teamet Bodil og Inge, de er på jagt efter en problem. Det er jo ikke mig. Ingenting er at du ikke ting. Jeg er benægter. Det er ikke nogen fremskud, hva'? Hvad er uddannelse? Hva'? SU? Jamen, det er jo ikke mig, der får aldrig finde på at gøre det. Ved du hvad? De er Fatboys. Det er skolens fineste ejendom. Det er kraftigt skolens stolthed. Altså, hvor ringer skolens økonomi i? Du står på fandme. Det var over the edge. Vi ved da godt, hvad PCM står for. Ja, vi er på tid. Hvad? Synes du, det er fedt? Nu må destruere skolens ting. Helt fire af Gud. Jamen altså, jeg har et snit på 10,4, og jeg skal læse jura efter 3G. Det er løgn. Time med Kirsten.
Nej. Så tit og ofte, så er det jo sådan, at jeg tager en af de elever, som ikke har hånden op, men der er jo ingen af jer, der har hånden op. Så hvad siger du, Jacob Hansen? Er det ikke et eller andet? Kom on, baby, jeg kan ikke få det her til at virke. Skide computer, er der nogen, der kan hjælpe? Kom nu. Det er rigtigt. For helvede, det ved jeg sgu da godt. Det var skoledagen på VG, men der er stadigvæk lidt aktivitet op. Musiklokalet. Tak for det. Jeg slukker nu.